gerne snakke om IPR, som står for Intellectual Property Rights, også bedre kendt som immaterielle rettigheder. Det kan være en rigtig god idé at dele sin idé med andre. Lad os tage et eksempel. Hvis man skal lave en kage, og man har en opskrift, så er det meget fedt, at man kan få sådan noget sparring til den her opskrift og få måske nogle gode idéer og noget inspiration fra andre. Og derudover så kan det også være, at du får nogle gode kontakter, eller har nogle gode kontakter, måske kender du en bager eller en konditor. Derudover så er det også rigtig fedt, bagefter du så skal dele kagen med andre, for så får du en oplevelse ud af det. Fordelen ved at holde din kage hemmelig er, at du kan have den for dig selv i længere tid, og du kan designe den helt som du selv ønsker. Desuden, hvis du vælger at sælge den videre, kan du beholde kapitalen for dig selv. Og desuden, hvis det bliver en fiasko, så er der jo ikke nogen, der behøver at vide, at du har været i gang med at lave den. Til sidst er der heller ikke nogen deadline for, hvornår du skal være færdig med den, så du bestemmer selv, hvor lang tid du vil bruge på den. Ulemperne ved at holde den hemmelig er, at du ikke kan spare med andre, du kan derfor ikke få andres viden om, hvordan man skal lave den. Desuden, hvis hemmeligheden så slipper ud, så kan andre tage den og producere denne kage. Og du kan ikke rigtig dokumentere nogen steder, for at det er dig, der har startet med at lave den kage. Den anden ulempe er også, at du ikke kan give den videre til samfundet, så samfundet kan måske aldrig nogensinde komme til at vide, hvor lækker sådan en kage kan smage, eller hvor let den kan laves. Når man vil beskytte sin kage, er der 5 forskellige måder, man kan gøre det på. Der er patent, brugsmodel, varemærke, designbeskyttelse og ophavsret. Til de forskellige måder at beskytte din kage på, er der nogle forskellige krav, som vi i det her eksempel i den her video vil kalde for ingredienser. Du skal bruge kapital, viljekraft, energi, personlig styrke og et lille drys held. Rør godt rundt, og du er godt på vej. Derefter skal du bruge kontakter. Rør godt i din kage, så den begynder at forme sig. Og til sidst en god håndfuld erfaring. Rør godt, så der ingen klumper i dejen er, og din opskrift burde være perfekt nu. Hvis du vil søge patent til din kage, så er der 3 betingelser, der skal være opfyldt. Og det er, at din kage har nyhedsværdi, opfindelseshøjde og at du har kapital. Det er en meget dyr kage, hvis du vil tage patent i Danmark, fordi du skal op og give mellem 10 til 50.000. Dog varer de patent i 20 år. Når en virksomhed skal gøre brug af patenter, har de 5 forskellige slags strategier, de kan benytte sig af. Først er det en defensiv strategi, hvor virksomheden har specifikke patenter inden for nogle nøgleteknologier, som virksomheden ønsker at udvikle for at minimere efterligning. Der er også en offensiv strategi, som er for at forhindre konkurrence. Dernæst er der en finansiel strategi, som bruges, hvis man ønsker en finansiel indtægt gennem salg af licenser. Der er også en image-strategi, som er for at forbedre image, tiltrække kunder og partnere, opbygge brand og position på markedet og få en større kapital. Til sidst er der en forhandlingsstrategi, som er til strategiske alliancer og krydslicenser. Og hvis en virksomhed ikke kigger grundigt nok på sine strategier, inden de benytter sig af patenter, kan det ske en fiasko, og man kan ende ud med at skulle starte forfra med sin opskrift. Brugsmodellen kaldes også det lille patent, fordi det ikke tager så lang tid at få, dog skal man ansøge om det. Patentet koster alt imellem 2.000 og 4.000 kroner, og det varer i 10 år. Når man tager varemærkebeskyttelse, tager man patent på ens navn. Det koster 2.350 kroner for at få patentet i 10 år. Kagen kan råbe rundt fra sted til sted, fordi at der er taget patent på navnet og ikke på selve kagen. Ligesom Netto, der kan ændre sin hund alt efter årstiderne. Designbeskyttelse holder i op til 25 år. Det koster 1.200 kroner hver 5. år, hvis det ønsker at blive opretholdt. Ved designbeskyttelse får du beskyttet dit design, f.eks. et logo eller emballage. For eksempel har Apple designbeskyttelse på deres æble, hvilket er en modsætning til Netto. De har taget patent på deres navn og ikke deres logo. Ophavsretten kaldes også for copyright. Den tilfalder ophaveren af et værk. Det kan enten være kunstnerisk eller have noget med IDB at gøre. Den tilfalder en med det samme ud fra en vurdering af selvstændigheden af værket og kvaliteten.
Man er beskyttet af denne, så længe ophaveren lever og 70 år efter. Retten den kan gives videre i arv, som f.eks. med Sebak-familien, der nu ejer Tommy Sebaks rettigheder. Hvis en virksomhed vælger at dele sin kage med resten af verden, uden at beskytte kagen først, kan virksomheden risikere, at kagen af opskriften bliver taget af andre og spist lige for næsen af dem. Hvis virksomheden derimod deler sin kage og opskrift med beskyttelse, er der mange muligheder. Det kan ende ud i et godt samarbejde med god sparring, mange kontakter og en masse inspiration til nye fremtidige kager og opskrifter.